Ja. Og så... Så er det der film der, The Saints. Så det kunne det Alien der. Jo, kør det sådan en mere. Det der løbehus igen. Meget sjovt bil, og jeg kan sige, det er i hvert fald flot. Og Lise, du er her. Og også tillykke til John. Jeg troede Lise var alene. Ja, det giver vi meget tak til kæmpe op. Ja, det er lyserød. Hvad med den? Er den blå så? Jeg tror, den er grøn. Jeg tror, den er grøn. Men Caleb, inden vi kører hjem, ikke også, så skal vi lige Rema. Vi lige godt så holde mig i hånden.